Jo, alle sammen, det har hun her, og i dag så vil jeg gerne lave videoblog omkring, hvad der er sket i mit liv, og hvad jeg tænker på, og hvad jeg vil gøre i fremtiden. Hvis jeg ikke har lagt mærke til det, så har jeg en mikrofon her, som jeg vil bruge til lyden, fordi at kameras mikrofon er måske lidt dårlig, og der er det nok lidt bedre. I kan komme med en kommentar på det, hvad I synes om det. Men i hvert fald, hvis vi skal starte fra en ende af, så er det, at jeg har søgt dispensation om at få et ekstra eksamensforsøg til algoritmik, og det er strukturkurset på Aalborg Universitet i softwareingeniøruddannelsen. Og desværre så blev den afvist, og det betyder også, at jeg ikke kan fortsætte på Aalborg Universitet mere som softwareingeniør, og derfor er jeg blevet smidt ud, rent ud sagt. Så hvad kan jeg gøre fra nu af? Jeg kunne have søgt en anden uddannelse, hvilket måske var lidt for sent at søge på, og det er også måske også lidt irriterende, at jeg søger først nu, men det er også en fejl, jeg har lavet, så jeg må prøve at bearbejde det, og se, hvad jeg kan gøre fra nu af. Men uanset hvad, så er det, at jeg har lært én ting af alle de her fejltagelser, jeg har lavet. Og det er, at den bedste måde, den mest optimale måde, jeg lærer på, det er ved at samarbejde med andre, ved at spare sammen med andre, ved at lave opgaver sammen med andre, og generelt spørge ind til de forskellige spørgsmål, jeg har sammen med andre. Og det er måske lidt irriterende at tænke på, fordi at man kan jo ikke læse i en bog sammen med andre på den måde. Så, men uanset hvad, så har jeg lært det nu. Så ved jeg i det mindste, at hvis jeg skal lære noget, så er jeg nødt til at gøre det sammen med andre. Hvilket er irriterende. Måske. Det er måske også en rigtig dårlig måde at lære på, hvis man skal tænke på, at man skal ligesom være sammen med andre for at lære noget. Og jeg prøver også selv at træne mig til at kunne være mere selvstændig ved at lave tutorials, ved at se videoer, ved at prøve virtuelt at lave noget sammen med andre osv. Men det vil jeg faktisk gerne i hvert fald prøve at komme med mine erfaringer med. Og det er også det, jeg synes, den her video skal handle omkring, at jeg vil gerne komme med mine erfaringer ud til jer, som kan måske bruge den her video til noget. Fordi jeg vil gerne have, at I lærer noget af mine fejltagelser i hvert fald. Så i hvert fald uanset hvad, så er det en ting, I skal forstå. Det er, at uanset hvad, så er det, I skal finde den måde, I lærer bedst på. Uanset hvad det er. Og der er det, I skal jo tænke på, at der er forskellige læringsstiler, læringsteknikker osv. osv. Og dem har jeg faktisk lavet en blogpost om, som I kan se. Link ned i beskrivelsen for. Så. Hvis vi skal snakke omkring noget andet, så er det, at jeg har haft fødselsdag. Yay. Den 26. august har jeg haft fødselsdag, og jeg er blevet 22. Yay for det. Og man kan jo sige, at jeg har mange år foran mig endnu, så jeg føler mig stadigvæk ung. Men når man skal tænke på, at jeg har gået 3 år på universitetet, og man tænker på, at der er rigtig mange senior personer, som går til kandidat, og som også får et professorat osv., osv., så er det jo, at man føler sig sådan lidt ung stadigvæk endnu. Og jeg føler mig ikke sådan stadig klogere på den måde. Jeg er blevet mere erfaren, og det er også det, jeg gerne vil have, som var mit ønske. Altså, jeg vil ikke have nogen penge, jeg vil ikke have ting, jeg er ikke materialist som sådan. Jeg vil gerne have mere erfaring, jeg vil gerne have mere viden, jeg vil gerne lige så ud i praktik, jeg vil gerne lære mere og mere hele tiden, uanset hvad det er. Og jeg vil gerne benytte mig der af, at jeg lærer til at kunne udvikle mig mere. Og det er det, jeg ønsker mig generelt. Og det er jo lidt ironisk, når man tænker på, at det bedste måde, jeg lærer på, det er at gøre det sammen med andre. Og være sammen med andre. Det er den bedste måde, jeg lærer på. Men det er måske lidt irriterende, at jeg skal lære det bedst på den måde. Men jeg prøver i hvert fald at bearbejde det, som jeg også har snakket om før. Så hvad er der ellers at snakke omkring? Jo, jeg har været til GenkiCon, hvis I kan se det her, som ligger i Farum i København, ikke i København, som ligger i Farum i Sjælland, hedder det. Og det var faktisk en rigtig fed tur. Jeg har lavet en videoblog omkring det, som I kan se link ned i beskrivelsen for, eller et eller andet sted her i annotations, en link til det. Og det var en af de bedste ture, jeg har haft. Det har været virkelig fed tur, og jeg som er manga og anime entusiast, så elsker jeg at være til sådan kunst. Altså jeg har lige, det er min første kon det her, og jeg elsker det allerede fra starten af. Det kan godt være, at det kommer til at blive kedeligt i længden, men uanset hvad, så elsker jeg at være til sådan conventions og messer. Fordi at der, man kan snakke med nogle personer, som har en fælles interesse, og der er nogen, der går mere op i det end selv, og det er fedt at se, hvor stor en interesse folk de har med det her, og man føler sig ikke alene omkring den her interesse her. Så det var en virkelig fed tur. Og jeg kan kun anbefale, at hvis I er interesseret i manga og anime,
og ikke japansk popkultur, det er der ikke så meget af, men mangaerne mere generelt, så synes jeg, at jeg burde tage til en con. Altså nu tror jeg til Genki Con. Der er rigtig mange andre cons. Der er J-pop con, der er Koryo con, og der er også andre anime-foreninger, jeg kan tage til. Så jeg kan kun anbefale, at I tager til dem. Så. Jeg regner selv med at tage til Koryo con, som ligger i Randers. Der kommer en link ned i beskrivelsen for det, hvis I vil tjekke den ud. Og hvad er der ellers at snakke omkring? Jo, jeg er frivillig matematiklærer på Aalborg Bibliotek i Matematikcenteret, eller for Matematikcenteret hedder det. Og jeg må fortælle jer en historie derfra. Der er en person, som hedder Ali derovre, og han er på 7. eller 6. klasse nu, og han elsker matematik. Det er helt sindssygt, hvor meget han elsker matematik. Han elsker også at lære hele tiden. Han er ligesom mig, da jeg var ung også. Det lyder det underligt at sige, da jeg var ung. Men uanset hvad, så elsker han så meget at lære, og det er virkelig fedt at se. Og jeg håber virkelig, at vi kan hjælpe ham med ligesom at finde den rigtige vej. Lad mig komme med en quote fra Bruce Lee af. Og han siger sådan følger: "A teacher is never a giver of truth. He is a guide, a pointer to the truth that each student must find for himself." Og det kan jeg så tænke over, hvad det egentlig betyder. Men uanset hvad, så håber jeg virkelig, at ham her, personen her, han kommer til at få mere og mere erfaring gennem tiden, og han prøver at finde ud af, hvad det egentlig, han gerne vil. I hvert fald, han er ligesom mig. Han vil gerne lære noget. Og jeg ved ikke, om det er et problem at have den her, ligesom, hvad skal man kalde det, interesse, den her passion for at lære noget, for den har jeg også nemlig. Og det håber jeg i hvert fald, at han ligesom kan bruge til noget, og han kan ligesom lære hele tiden og bruge det til noget i fremtiden. Men uanset hvad, så er det, at jeg også gerne selv vil lære noget hele tiden. Og det er også den ønske, jeg har lige nu. Det er at få mere og mere erfaring. Og den måde, som jeg kan gøre det på, tror jeg i hvert fald, det er at være at lave en hjemmeside for mig selv lige nu. Den er ikke færdig endnu, og jeg har en template version af det lige nu, nede i beskrivelsen, som I kan tjekke ud. Men det kommer til at være en helt ny hjemmeside. Fordi at alle de ting, jeg har lært op til nu, i de sidste 3 år, dem vil jeg gerne bruge til noget nu. Og jeg vil ikke, det er ikke spildt de 3 år her. Jeg har lært så meget ud af det her. Det kan godt være, at der er nogle ting, jeg ikke har lært ordentligt, men uanset hvad, så har jeg lært så meget, som jeg gerne vil benytte mig af. Og jeg vil gerne bruge den her hjemmeside til at, som en eksperimentel hjemmeside, for at kunne vise, hvad jeg egentlig har lært. Og jeg har jo lavet rigtig mange projekter, hedder det. Og rigtig mange af de projekter her, dem har jeg lært rigtig meget af. Og det er ikke bare sådan med, at jeg bare sidder ligesom ude ved siden og ikke har lavet noget. Jeg har været med til at lave mange af de her ting her. Og det er også det, jeg synes, der er mega fedt at gøre sammen med folk. Og det er også det, jeg synes, der er fedt ved Aalborg-modellen. Det er, at vi ligesom arbejder sammen om at lave et produkt. Så hvis vi tjekker min hjemmeside ud, så kommer der link ned i beskrivelsen for den. Og så er det, at jeg sådan regulært prøver at opdatere hjemmesiden med nogle nye features og med nogle nye ting, som jeg eksperimenterer med. Lige nu så er det, at jeg har lavet en HTML5 hjemmeside med CSS3, og jeg har også lavet JavaScript og jQuery, og jeg er også gang med at lære lidt Ruby on Rails. Så det kommer til at blive mega fedt at prøve. Og jeg tror i hvert fald, hvis det skulle være, så kan jeg sagtens også finde ud af at lave en ordentlig responsiv hjemmeside. Det handler bare om at gøre det rigtigt. Så jeg har i hvert fald prøvet at få rigtig meget erfaring ud af det. Så ellers så er der ikke så meget andet at sige, at tak fordi I har set med på den her video, og jeg håber, at den her video ikke har været så meget forvirrende, og at jeg ved ikke, hvad jeg vil gøre i fremtiden, må jeg indrømme. Der er så åbne muligheder, jeg kan jo tage til udlandet, jeg kan jo hjælpe folk med deres problemer, og hvis I har et eller andet, I gerne vil snakke med mig omkring, jamen så læg endelig en mail til mig, som kommer nede i beskrivelsen, eller kommentatorbot@gmail.com. Og I kan også lægge en kommentar i kommentarsektionen, og I kan skrive mig på Twitter, Facebook og Google+, og der er også LinkedIn, som I kan tjekke link nede i beskrivelsen for. Og så er det, at jeg har kun at sige, vi ses til næste gang, og jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg håber, I har fået noget ud af den her video. Så vi ses. Peace!